ikke fars plan, jo. Ja, fanden er en god pøf, det er noget. Sindssygt, mand. Kan du lige række mig... Hvad hedder den nu? Fuck, mand. Altså ikke peberen, den anden. Den hvide. Du ved, ligesom man skal ikke hælde i såret og... Hvad? Du ved, ligesom stænger og nødder og du ved, det der er på alt, jo. Mener du salt? Ja! Salt. Hvad var det? Jeg tror, det var Hugo. Hvad hører vi? Har du sat det på? Siger du noget? Så riller jeg. Okay. Hvad hører vi, siger du? Det er de der... fuck er det nu, mand. Det er poptrum. Det er det, der er. Er du sikker? Yes, sir. Okay. Mine damer og herrer, poptrum. Med... Altså poptroppen. Med funk and chill. Ja, yeah, ja, ja. Poptroppen. Er du klar på at chille med mig? Så er jeg klar på at blive med dig. For du så det, jeg skal lægge en lort. Safo. Fastplan, bulle, Israels sekta! Rewind the blood clot, if you are on planting, say you are superstar, you get a blood clot and a gunshot. Easy now! Pull up and hold tight for the rhythm, you don't know how it is, so I do it. Big up, I submit to the blood clot, so you easy now. Come, see no show. Bremsespor? Nej. Bremsespor? Og jeg sidder så her med raske penge her i studiet. Ja, det er fantastisk. Det var skønt, du kunne komme, raske penge. Jeg er simpelthen så glad for at være her igen. Okay. Ja, men... raske penge. Det er koldt billede og raske penge. Ja, det er. Det er så fint. Markerne.
hvor kom jeg fra? Du kom fra gaden og trapperne. Jeg bliver helt hyldet ud af den. Det er fordi, der er originalt til det igen. Det er ikke engang nok. Det er faktisk ret syg stil. Raskepenge er en venner. Du er en... Rigtig mange venner. Du helt sikkert... Raskepenge. Det, jeg ville spørge om, var... ja, du topper jo chartsene for tiden, Raskepenge. Og... Raskepenge. Før du går... Har du ikke lyst til at skrive en autograf? Selvfølgelig. På min, på jeg kan skrive autograferne på forbatterne og ballerne. Ej, hvor fedt. Hvad står der? Fordi jeg også ikke synes, de var ikke til igen. Tak. Det er en ære. Har du lyst til at kysse bare mig? Bare så længe. Ja. Eller har du andre lyst? Raske penge. Tak fordi du kom. Jeg synes, de er igen. Har du ikke regnet manden måske? Det er Anders. Nå, fedt du tog den. Jeg vil bare lige snakke om det der i går. Ja. På generalforsamlingen, jeg synes bare, det var lidt mærkeligt. Der ikke rigtig var nogen andre, der ligesom havde noget at sige. Ikke? Altså, forstår du, hvad jeg mener? Helt sikkert. Ja, og det... jeg synes hele tiden, at Grete, hun har haft en pointe i, at der skal ryddes op i den gård, ikke? Og der skal... Jamen, det er jo det. Ja, og
der skal være, altså vi skal da have meget mere sammenhold, altså dernede, er det ikke rigtigt, det der vigtigt, vi skal? Det er jo det ja. Samme, jo. Der er der alt for lidt, der er også folk, der er bare for ukritiske, altså. Ja. Det er, ja, det er simpelthen, det er for langt ude. Ved du hvad, det er ikke bare langt ude, det er så fyldt med pik. Jeg håber, vi snakkes. Ja, for fanden. Yes, hey. Ja, hey.